aften og velkommen til BISA-nyheder. I aften skal vi snakke lidt om rygning. For 11 dage siden, den 1. marts, samlede Europaudvalget sig for at diskutere mere omkring EU-kommissionens forslag til et nyt tobaksvaredirektiv. Til mødet sad også Hjerteforeningen og Danmarks Lungeforening. I dag viser statistikker, at hver 4. 9. klasses elev ryger. Sidste år fremlagde kommissionen et forslag til et nyt tobaksvaredirektiv, som skulle erstatte det nuværende, som er fra år 2001. Nu vil jeg stille om til Karen Jacobsen, som er taget til Bruxelles til EU-kommissionen for at få sundhedskommissæren John Dalli til at uddybe det nye tobaksdirektiv, som de gerne vil have indført i EU. Hej Silke, jeg står herude foran EU-kommissionens hovedkvarter i Bruxelles, og jeg står her sammen med John Dalli, som er sundhedskommissær, og han vil gerne uddybe forslaget til tobaksvaredirektivet. Det nye tobaksdirektiv går ud på, at vi skal stramme op omkring en masse regler vedrørende salg og indpakning og produktionen omkring cigaretter. Cigaretpakkerne skal helst sættes med 75% af noget tekst eller et eventuelt skræmmebillede, som ligesom holder de unge for at gå ind og købe de her cigaretter, for vi gør det her primært for de unges skyld. Og så mentolcigaretterne, dem skal vi også fuldstændig have afskaffet, fordi der er simpelthen nogle forfærdelige giftstoffer i til, at de skal kunne sælges ud på markedet. Der skal blive indført et alderskontrolsystem for ligesom at 15-årige unge mennesker kan gå ind på en tank og købe nogle cigaretter. Det er simpelthen ikke godt nok, og det er helt klart noget, vi skal forbedre. Ikke kun her i Danmark, men selvfølgelig over hele Europa. Hej, jeg står her i Bruxelles gader, og jeg har fundet Jacqueline på 24 år. Hun er også ryger. Og Jacqueline, hvad synes du om det nye forbud mod rygning, det nye EU-direktiv? Jamen, altså jeg synes selvfølgelig, at det er godt, at de har deres billeder på kartonerne, men altså fra min egen side af, der synes jeg ikke, det påvirker mig at se et billede af det sorte lunge eller noget. Så der er ikke noget, der kan få dig til at stoppe med at ryge? Altså jeg startede med at ryge, da jeg var omkring de 15 år. Og der var kontrollen af hvor gammel man var til at skulle købe cigaretter. Den var ikke særlig sådan, streng, og det var meget nemt at få fat i cigaretter. Men hvis der nu havde været et forbud og lidt strengere alderskontrol osv., så havde jeg nok ikke rigtig begyndt. Men man kan jo sige så meget, for det er jo også om hvilken vennekreds man har, og om det er sejt at ryge, eller om det ikke er sejt at ryge. Jeg synes jo dengang, at det var sejt, så jeg tror nok ikke rigtigt, at de billeder havde stoppet mig for at begynde på at ryge. Tak til Jacqueline. Vi vender tilbage til studiet. Tak skal du have, Karen. Det nye tobaksvaredirektiv har også en konsekvens for diverse tobaksproducenter. Jeg har administrerende direktør for House of Prince, Anders Friis, i røret. På hvilken måde vil dette direktiv påvirke House of Prince? Ja, altså hvis det går efter kommissionens plan om at formindske antallet af rygere, ikke mindst unge, og reducere vores salg af tobaksvarer. Vi befinder os i forvejen midt i en finanskrise, og det vil bestemt ikke hjælpe på den økonomiske situation. I værste fald kan vi derfor få et stort underskud, og det kan blive så stort, at vi bliver nødt til at afskedige folk fra deres stillinger. Vi håber derfor ikke, at direktivet går igennem. Tak for din kommentar på sagen, Anders Friis. Ja, og Anders Friis og Jacqueline kan godt slå lidt af nu, eftersom at direktivet først, hvis det lykkedes, bliver vedtaget i år 2014 og træder i kraft i år 2015 eller 2016. Vi siger tak for i aften og på gensyn i næste uge.